Skive, altså Silkeborg, komme op og fortælle lidt om deres erfaringer med det her område. Det vil sådan cirka være en times tid. Og vi opfordrer meget til, at man stiller spørgsmål og går i dialog. Og ja, alle spørgsmål er velkomne også. Så holder vi en kort pause, 10 minutter. Så kommer Michael her fra Nux, vores samarbejdspartner på. Og jeg vil også sige lidt omkring, hvordan vi prøver at lave et samarbejde på tværs, så vi kan binde data sammen og samarbejdsværktøjer, så vi ikke har mange separate platforme. Det er noget af det, vi prøver at arbejde på. Så holder vi en lille pause igen. Så kommer Birte Dinesen fra Aalborg Universitet og fortæller lidt om deres projekt omkring teledialog med hjerteprojekt. Det er cirka en 40 minutters tid. Når det er slut, så laver vi en lille opsamling, og så var min tanke, om vi kunne prøve måske at sætte os sammen i nogle grupper og prøve at diskutere de emner, der har været op i dag. Og om der er nogen, der har fokus på bestemte emner, eller inden for, om det er, hvordan borgerne tager imod teknologien, eller om det er mere organisationen osv. Så lad os prøve at se, om vi kan få en dialog i gang om det. Og så er der lidt sandwich til allersidst. Så ja, men velkommen til. Jeg må prøve at vise her i gang. Det vi har gjort her, det er, at vi har erstattet den gængse brugerflade på de her tablets med noget, der hedder en Big Launcher. Og det gør så, at man kan gå ind og så lave brugerfladen utroligt simpelt i forhold til, at i det du tænder på tabletten, jamen så er det simpelthen bare nogle store ikoner, der kommer op på skærmen. Så borgeren kan ikke, kan man sige, rode sig ud i alle mulige ting. Den er simpelthen låst ned til, du kan ikke installere andre apps, og du kan kun komme til det her startbillede. Og så er det så her, man kan gå ind og så installere forskellige apps, som så er, kan man sige, målrettet den enkelte borger. Så for eksempel har vi lagt hjertet her med rehabiliteringsprogrammet. Der kan være noget med nogle sunde opskrifter, for eksempel madopskrifter. Der kan være et forum her, for eksempel at et link til Lungeforeningen Snak om kold, eller Snak om lunger. Det kunne være noget vævelseks. Hvad der nu er, kan man sige, relevant for den enkelte gruppe. Vi har også i forhold til samarbejde med Lux, så kunne vi lægge noget videosamtale ind, eller link til en anden app, kan man sige, som er målrettet en anden gruppe borgere. Så egentlig kan man sige, prøve at lave det som en åben platform, hvor egentlig den er, ja, der kan ligge det ene, der virker for den enkelte borger. Lad mig prøve at vise hurtigt her. Så her der har vi, kan man sige, en aktivitetsdagbog, som bliver skræddersyet den enkelte borger, og sådan, så man går ind og lægger nogle aktiviteter ind, som så, kan man sige, ligger her, som kan gennemføres af borgeren. Det kunne for eksempel være en daglig gåtur, det kunne være noget svømning, vi har en trappeøvelse, anden fysisk aktivitet, som er også rigtig vigtigt i forhold til, at det ikke kun, kan man sige, den egentlige fysiske træning, men også dagligdags aktiviteter, som at købe ind og slå græs og så videre, som tæller. Videosamtale og så videre. Og så fungerer det egentlig på den måde, at borgeren så gennemfører en aktivitet ved at gå ind og trykke på, for eksempel her på trappe. Og så spørger den så, hvor mange gentagelser har du udført. Jeg har lavet 14 gentagelser af trappeøvelsen. Og så spørger den, hvor meget åndenød havde du lige efter øvelsen. Og den var noget svær. Og så trykker jeg igen. Og så sker der det, at smileyen heroppe, den bliver lidt gladere. Så man får sådan en lille belønning i form af, at den starter med at være sådan lidt småsur, og så bliver den så gladere med tid. Og det virker rigtig godt for nogle borgere, som går meget op i at have en glad smiley hele tiden. Ja, og så kan man sige, at programmet kan løbende tilrettes både til den enkelte borger, og så også når borgeren for eksempel har brug for flere aktiviteter eller færre, eller ja, så kan man gå ind og tilrette. Så sker der det, at når aktiviteterne er indberettet der, og jamen, så kommer det ud på en e-mail-rapport,